internet has been restored. Så på en anden måde. Jeg var ude og internettet har været væk, så jeg var ude og slukke og tænde og slukke og tænde. Jeg kan vente rigtigt. Jeg troede lige, at jeg venter, fik jeg til. Men jeg var ude og slukke og tænde den 100.000 gange. Fuck, det giver stress. Men jeg fik den til at virke, så nu er internet, så kan jeg uploade den her video. Yes! Men ja, det var sådan, my power has been regained. Now I shall take over the world. Det er den følelse, man får, når man gør sådan noget. Især hvis man er nørd. Men ja, der bliver ikke sådan noget mærkeligt cut-agtigt. Hvad siger du? Nå, ja, whatever. Jeg har fået nogen, der så det. Ja, yeah! Og så er det nej, hvorfor det er Martin? Nej! Men jeg regner med at lave en video, hvor jeg sådan siger mine impressions af Windows 8. Fordi jeg ved, der er mange, der synes, hvad fanden er det for noget lort, det vil jeg sgu ikke have, det kan vi ikke have, nej, det er helt galt. Det er der mange, der tænker, og faktisk, det er slet ikke særlig dårligt. Men det er ikke det, vi skal snakke om. Vi skal snakke om YouTube, fordi at YouTube, de har jo valgt, at Google, som åbenbart ejer YouTube, ja, de har jo valgt at lave et nyt layout. Og så logger vi lige på Skype. Men de har valgt at lave et nyt layout. Og der er mange, der har det der med at sige, næh, det er noget lort, hvad fanden er det for noget pis? Gør tilbage til nu, man, jeg kan ikke lide noget pis, det er bare dårligt. Uden egentlig at komme med nogen grund til, hvorfor de synes det. Så her er min grund. Lad os svare, men altså selvfølgelig, der er altid noget positivt. Jeg kan altid komme med noget positivt og noget negativt. Så lad os starte med det positive. Altså, jeg synes, det er ret fedt layout. Sådan. Det er sådan, ja, det ser bare fedt ud, synes jeg personligt. Så også hvis nu for eksempel, at man har Google Plus, så tror jeg, der er lidt sådan lidt bonus ved det eller sådan noget. Jeg har ikke Google Plus, så det ved jeg ikke rigtigt, men ja, så er der vel lidt bonus ved det. Så egentlig har jeg ikke nogen sådan brug af det, fordi jeg ikke har Google Plus, men ja. Så det er egentlig de positive sider. Så negative sider, det er, jeg er sådan en person, der elsker at få kommentarer og læse kommentarerne. Jeg svarer ikke altid på kommentarerne, men jeg svarer sådan for det meste på mine kommentarer. Og det er sådan, så plejer der at være sådan nede i hjørnet, eller ikke nede, men faktisk sådan venstre hjørne, ja, venstre hjørne af YouTube. Så stod der, hvis man havde fået en kommentar. Det gør der ikke mere. Nu skal du ind i indbakken for at se, om du har fået en kommentar. Det giver bare stress. Det er sådan, klik, klik, klik. Ah, okay, jeg har fået en kommentar. I stedet for at man bare kan, ah, jeg har fået en kommentar. Så skal man lige først have stress, og så blive glad over at få en kommentar. Jeg tror, at man kan bare kan få en, se, om man har fået en kommentar. Og så uden at få stress for at skulle ind i indbakken og sådan noget lort. Man får heller ikke at vide, hvis man overhovedet har fået noget som helst i indbakken. Man skal endelig kigge i indbakken for at finde ud af, om man har fået beskeder eller kommentarer. Og det er rigtig, rigtig irriterende. Så noget andet, de gør, det er, at de sådan foreslår videoer. Og det, ja, det er okay, fordi at, så kan man jo finde nye YouTuber, som måske er sjovere. Bla, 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 bla. Det har jeg også gjort en lille smule. Men noget, det virkelig gør det irriterende, det er, alle dem, jeg har subscribet til, der er mange af deres videoer, jeg misser, fordi at så kommer de der, hey, den her video minder lidt om en, du har set. Og så den der video, jeg egentlig gerne vil se, så fordi jeg har subscribet til en eller anden, der kommer så meget længere ned, og så tænker jeg, alt det der nede er helt sikkert noget, jeg har set. Det kan da ikke passe, man skal scrolle flere tusind gange, helt lang tid ned, for man kan finde de videoer, man gerne vil se, fordi man har subscribet til en eller anden kanal. I skal være lige der. Så kan de have puttet sådan de der foreslåede videoer over en anden side eller sådan noget. Jeg synes, det er meget irriterende. Altså, der er for eksempel Mario Warfare. Jeg fandt først ud af, at den var sådan, part 1 var udgivet sådan, det er ikke 5 dage efter den var det. Og jeg vil gerne se den på udgivelsesdagen. Men det kommer jeg så ikke til, fordi ja, YouTube. Så ja, det er sådan lidt rodet på en måde. Og jeg synes ikke, det dur for godt, deres nye layout. Det er pænt, det er måske godt, hvis du har Google Plus, men det her, det er YouTube, ikke Google Plus. Og jeg er egentlig ligeglad med, om det er pænt eller ej. Det skal bare fungere. Sådan har jeg det med alting. Det skal bare fungere. Hvis det så er meget grimt, så længe det fungerer, så er jeg tilfreds. Så ja. Men det gør det ikke. Det fungerer ikke ordentligt. Så ja. Men det er så min grund til, at jeg ikke kan lide det nye YouTube layout.
Og det er ikke bare noget, man kan vende sig til, fordi den nye YouTube layout er, som det er. Og ja, de der videoer, som jeg gerne vil se, de vil stadig være nede. Fuck. Men ja, sådan er det. Så ja, vi ses i næste video, folk. Vi ses i næste video, folkens. Og I må også have det godt, fordi at hvis I ikke har det godt, så er det trist, og så begynder jeg at tude. Nej, det gør jeg ikke. men ja, I må have det godt, folkens. Og så ses vi i næste video. Woo! Der er stopklappen. Den klikker på nu. Hvorfor laver sådan en mærkelig ulykke? Jeg skal bare klikke på en knap lige der. Jeg kan se den lige der, og den klikker jeg på nu, fordi jeg burde virkelig stoppe med at snakke nu, fordi det her det begynder at blive akavet.